Her er en lille videovejledning, der viser, hvordan du indsætter et billede enten på en wikiside eller på din blog. Jeg vil lige åbne op for mit blogbibliotek her, og åbner så for min blog, som jeg er i gang med at skrive noget i. Her vil jeg så gerne have sat et billede ind, og jeg starter som jeg plejer, når jeg skal redigere, klikker på side og redigere, og nu placerer jeg så min markør i min blogtekst her, der hvor jeg gerne vil have placeret billedet. Så vælger jeg fanebladet indsæt, og herover der er der mulighed for at indsætte et billede. Jeg klikker på den lille pil, og så vælger jeg at hente mit billede fra computer. Så jeg klikker på fra computer, og så klikker jeg her på gense for at bladre igennem i min stifinder, hvor jeg nu har mine billeder liggende, og jeg åbner så op, leder efter mit billede, vælger ud ved at klikke på det og siger åbn. Nu mangler jeg så bare lige at sige OK til den her. Så går der lige et øjeblik, så skal jeg vælge gem. Og nu har jeg så fået placeret mit billede inde i min blogtekst. Så det eneste jeg mangler, det er at sige gem. Sådan. Så nemt var det. Så jeg vil sige god fornøjelse.